også klar i slusen. Høj, det gjorde han så. Jeg skal ikke så tæt på kalden. Så springer jeg. Så slår du tidsdagen. Jeg har bare 2 øvelser i fodbold, smider helt op der. Sådan. Kom sammen med en top. Det er lige blevet bedre siden sidst du var oppe i Jørgen med mig med den der, hva'? Der gik det ikke fantastisk. Kan du huske, at den skulle springe sådan en måt? Det kan jeg godt huske. Der havde du